Vi har så fået om templet Meisencares i Nimes. Og Meisencares er et romersk tempel i provinsen Frankrig, og er et af de bedst bevarede bygningsværker for Romerriget. Det blev bygget mellem 19 før vores tid og 16 før vores tid af Marcus Vipsanius Agrippa, som også stod bag et andet velbevaret tempel, nemlig Pantheon i Rom. Templets franske navn, Carillon, betyder lang firkant og refererer derfor til bygningens rektanglede form. Templet er placeret på et 2,85 meter højt podium og er 26,42 meter på langsiden og 13,54 forud og bagtil. Kapitellet forestiller en omvendt klokke, som er dækket for neden af akantusblade, hvor der stikker 2 riflede stænger ud, hvor der igen udspringer det, der skal forestille 2 hjørnehuller, som man også kan se på billedet. Søjlerne er tynde og har tætsiddende kandelurer hele vejen rundt. Dette er et af kendetegnene ved den korintiske orden. Meisencares har et arkitrav, som er opdelt i 3, som igen er et af kendetegnene ved den korintiske orden, som kun er anderledes fra den joniske orden ved kapitellet. På arkitraven er frisen udsmykket med en akantusfrise, som særligt blev brugt i kejser Augustus' tid, på samme plante, eller som er den samme plante, som kapitellet var udsmykket med. Korintiske søjler ser ens ud fra alle 4 sider, mens de joniske er beregnet til at ses forfra. Den korintiske søjle blev den foretrukne i romersk arkitektur. Den bliver iblandt kaldt den kvindelige søjleorden, fordi den benyttes i de øverste søjlegange i Colosseum og bærer derfor mindst vægt, til forskel fra den mandlige doriske søjle, som benyttes nederst og derfor bærer allermest vægt. Kigger man på den joniske og den korintiske søjle, så kan man tydeligt se heroppe i kapitellet, at der er forskel, hvor den her meget mere ligner en klokke, mens den anden har nogle buer. Det øverste på den joniske søjle er volutter og kan kendes på det, at det ligner en bog, som er sammenkrøllet. Hovedforskellen mellem korintisk og jonisk søjleorden er kapitellernes form, altså formlen oppe i toppen, og der ikke findes nogen hjørnekapiteller i korintisk orden. Bjælkeværket har den samme opbygning med arkitrav, frise og gesmis. Der er i den korintiske orden mere tendens til at variere proportionerne mellem disse, end hvad man ser i de andre ordener. Søjlerne har som regel samme kandelurer, altså de lodrette riller. Der er de samme riller på den joniske som den korintiske. I indgangen til templet kan man, hvis man kigger op i loftet, kan man se, at det er opbygget af kassetter, som også kaldes et kassetteloft. Kassetterne er fordybninger i loftet, som bliver anvendt som dekorativt element, især på større flader, som her er den store indgang. Det gælder også som for eksempel på de antikke romerske bygninger Pantheon, som i Rom, og selvfølgelig også i denne her Meisencares i Nimes. Kigger man på arkitraven der sidder over kapitellet, ser man igen de der akantusblade, som bliver brugt som udsmykning. Og disse blev specielt brugt i tiden, hvor kejser Augustus regerede,